Hej alle sammen og velkommen tilbage. Det her bliver en, det bliver en video jeg ikke har lavet før, og det som I kan se på titlen er en jeg efterligner video eller sådan. Jeg ved ikke hvad man kalder dem egentlig. Det kan I se hvad jeg kalder den på titlen selvfølgelig. Men i hvert fald er det en video hvor at man ser en anden lægge makeup eller ser en andens makeup tutorial og så skal man efterligne den og følge den. Så det er det jeg vil gøre i dag, og jeg har valgt at gøre det på et makeup look Astrid Olsen har lavet, fordi at det er et af mine yndlings makeup looks nogensinde. Jeg synes det er sindssygt flot, og jeg gerne vil rekreere det længe. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve at gøre det på kamera, også fordi jeg ved, at de her videoer er super trendy, i hvert fald i resten af verden. Så ja, det kan være, at vi gør det til en trend i Danmark også. Og inden jeg starter, vil jeg bare lige sige, at den her video er lavet i et collab, kan man sige. Nu sidder jeg ikke sammen med personen, men den er lavet i et collab med Josefine fra Josefines World, som jeg kender gennem sådan normal og W7, men hun er i hvert fald super sød og har en mega fed kanal, så jeg synes helt klart, at I skulle have begyndt at tjekke hendes video også. Hun har rekreeret et makeup look, som Emil Olsen har lavet, som vi nok alle sammen også kender, så det glæder jeg mig i hvert fald rigtig meget til at se. Der vil i hvert fald være link til den i kort heroppe og ned i beskrivelsesboksen, hvis ikke I har set det endnu. Men jeg har lidt travlt, jeg skal til fest om ikke så længe, så lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Og det makeup look, jeg valgte af Astrid Olsen, var som sagt hendes Mean Girls makeup look, som jeg selvfølgelig også vil linke i et kort herop, så I kan hoppe ind og tjekke den originale video ud. Og jeg kommer også til at sætte et lille billede ind af videoen i et af hjørnerne, jeg ved ikke hvilket endnu, så I kan sådan følge med, hvor langt jeg er i videoen også. Det er dog bare lidt anderledes, og den her video er egentlig sådan en anmeldelse mest på det her. Eller på den her Mean Girls palette. Så hun fortæller ikke alt, hvad hun laver sådan med baseprodukter, men mest med øjnene. Og så fortæller hun også lidt, hvad hun har lavet på i ansigtet og læberne. Så jeg følger selvfølgelig det, jeg kan. Og så resten ligger jeg bare lige selv nogenlunde, som hun har lagt det. Og jeg har allerede fyldt mine øjenbryn ud, fordi at dem kan jeg altså ikke fylde ud som hende. Så dem har jeg lavet i forvejen. Men lad os komme i gang nu i hvert fald. Så hun starter med at lægge primer, men fordi jeg basically aldrig bruger primer til min øjenskyg, fordi jeg ikke føler det er nødvendigt, så lægger jeg lidt concealer for at udjævne mine øjenlåg. You know what I mean, girl? Mean girl! Jeg vil simpelthen starte med at hive fat i The Plastics her og lægge den som en basefarve, som jeg jo sagde, jeg ville gøre lige før. Okay, så hun lægger en mat lys farve på hele hendes øjenlåg for at gør øjenskyggerne nemmere at arbejde med, som hun lige sagde. Fordi jeg ikke har den palette selvfølgelig, så går jeg bare ind og tager den her matte lyse farve her fra Makeup Geek og kommer op den på hele mit øjenlåg for at sætte primeren. Jeg vil gå ind i farven So Fetch på en MAC 224 første, og jeg placerer den sådan ret højt oppe, fordi vi jo netop skal lave cut crease, så man skal ligesom kunne se det. Så hun tager en orange farve og lægger den i en globelinje ret højt op, som hun sagde. Og den går hun sådan rimelig vibrant, kan jeg se her, så den skal i hvert fald have lidt spark i det. Til det bruger jeg også min den her palette, jeg lige har samlet selv her. Jeg tager den op i hjørnet først, som er fra Anastasia, bare for at få en overgang. Og så tager jeg den der nedenunder, som jeg mener hedder Morocco fra Makeup Geek, og gør min crease mere intens orange med den. Og så tager jeg som sagt Morocco, den mere orange farve. Og den her gang skal den faktisk ikke i det yderste væg, fordi der ved jeg, at hun kommer i en lyserød farve. Så jeg prøver at holde den sådan i globen. Jeg tror måske, at hendes orange er en lille smule mere bright end min, men det kan vi godt arbejde med. Okay, hendes blev altså en del mere orange, neon-orange sat ud til, men det her er altså lige, hvad jeg har at gøre godt med nu. Men jeg synes godt, man kan se det orange alligevel, så ja, lad os egentlig bare gå videre til næste step nu. Jeg synes egentlig, at den orange er blevet blandet godt nok ud, så nu skal vi jo til at lave cut crease. Og der vil jeg gå ind med min MAC concealer, der hedder Mineralize. Jeg har farven NC20. Og så vil jeg lægge lidt på mit øjenlåg her. Og så vil jeg faktisk ellers bruge en børste til at arbejde det ud. Men jeg gør lige hurtigt, jeg løfter øjenlågene. Okay, så jeg kan se her, at hun bruger en concealer til at cut sin crease, så det vil jeg også gøre, men normalt kan jeg godt lide at lægge noget, hvad kan man sige, i det yderste væg først, men jeg prøver at gøre ligesom hende at cut min crease først. Jeg kan se, at hun cutter den sådan hele vejen, men det er ikke så flatterende på mine øjne, så jeg tror, jeg sådan stopper mit cut, hvis man kan sige det sådan en lille smule før, men jeg cutter den også min crease nu, med min concealer, som jeg brugte lige før, og en pensel. Og jeg elsker seriøst cut crease looks. Jeg synes, det er noget af det flotteste ever. Okay, jeg har sådan en lille lortebørste her. Den er ikke helt optimal, men det er, hvad jeg har at gøre godt med lige nu. Det blev egentlig sådan okay. Så den ser sådan her ud nu, og så cutter jeg bare igen magen til på det andet øje. Det er sådan her
at det ser ud lige nu. Det er sådan, vi gør. Lad os se, hvad hun så gør næste gang. Okay, nu har jeg fået lavet cut crease, og jeg vil nu gå ind med Wednesday på den yderste del af øjet. På begge øjne, selvfølgelig. Og jeg vil bruge en flad børste fra Sigma, der hedder F70. Den ser meget pigmenteret ud. Okay, så hun bruger en meget sådan mørk pink, sindssygt flot farve, og den har jeg som sagt heller ikke. Så til at starte med går jeg med den her blush fra min Jaclyn Hill Becca palette. Hvis ikke den er helt intens nok, så har jeg min Modern Renaissance palette hernede, som måske har en lidt mere intens pink øjenskygge. Jeg tror, hun trækker den sådan cirka halvvejs ind. Jeg føler, at looket sådan so far ligner meget hendes, men fordi jeg ikke har de helt præcise farver, så det er ikke helt lige så intens. Mit er mere sådan en nedtonet version af hendes måske, hvis man skulle sige det som noget. Fordi det her er en blush, og fungerer den ikke som sådan verdens mest pigmenterede øjenskygge. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er som om, at det slet ikke vil hænge fast der. Prøver at gå ind med min Modern Renaissance palette og tage en lille smule af farven Love Letter deroppe i hjørnet. Den ser en lille smule mere lilla ud end den hun bruger, men hvis jeg nu måske tager en mikrosmule af den, kan det være, at det ikke er lige så slemt. Jeg synes også, at mit orange i globelinje har mistet lidt det orange look i forhold til hende, but det er well try. Det er måske ikke den bedste idé, jeg lavede lige at eksperimentere med det her, inden jeg skal ud der. Okay, det her øje er pænere end det her øje i hvert fald. Jeg tror, det bliver bedre, når vi får lidt concealer under øjet, så vi kan få cleanet det her op hernede. Lad os i hvert fald håbe det, og så for nu gå videre til næste step, fordi jeg har ikke mere tid. På resten af mit øjenlåg vil jeg save and sorry, og jeg bruger lidt Fix Plus her. Så til den øjenskygge, hun bruger nu, bruger jeg den her Shimmer, tror jeg den hedder, fra Makeup Geek. Og den mener jeg ikke, man behøver at gøre våd, så den tager jeg bare på sådan en lille flad børste og lægger på her i det inderste, hvor jeg ikke har lagt øjenskygge nu. Kan vi også lige lave den her cut crease lidt skarpere. Og som hun også gør nu, kan vi sådan tone dem sammen her inde på midten, forhåbentlig uden besvær den her gang. Jeg synes ikke helt, det ligner. Den tager lige kanterne her. Jeg tror, jeg er nået til det punkt, hvor jeg må konkludere, at det simpelthen ikke bliver bedre end det her. Så lad os bare komme videre nu. Jeg synes faktisk, overgangen er rimelig okay lige nu. Så derfor vil jeg gå ind med en Urban Decay Heavy Metal Liner, som er de her glitter liners. Den her er i farven Midnight Cowboy. Og det her kommer til at kræve fucking koncentration. Så jeg håber virkelig, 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 at det lykkes det her. Og jeg kan ikke kigge på jer, fordi jeg skal have øjnene. Den tog jeg længere hen, skulle det. Så jeg kan se her, at nu hun ligger Midnight Cowboy som sådan en cut crease, og det har jeg lavet før også med Midnight Cowboy, som jeg elsker at bruge til det. Jeg skal bare lige finde den. Jeg ved, jeg tog den med hen. Så jeg tager Midnight Cowboy og cutter min crease endnu mere. Og jeg håber virkelig, det er det her, der redder looket. Og jeg kan også se, at hun sådan egentlig har trukket den hele vejen her ud. Men igen, fordi jeg ikke har cuttet min crease hele vejen ud, så tager jeg den kun sådan lidt over halvdelen af vejen, fordi at det synes jeg klæder det her, jeg har lavet bedst i hvert fald. Jeg skal lige tørre et øjeblik, så kan jeg lige se, hvad hun laver i mellemtiden. Okay, jeg føler nu, at det er rimelig tørt, så jeg vil gå i gang med at arbejde på underøjet. Og jeg vil bare lige som en start gå ind med You Can't Sit With Us. Okay, jeg kan se, at hun laver øjenskyggen under øjnene først, men jeg vil altså meget gerne lægge min foundation først. Det er selvfølgelig bare personlig præference, men jeg går lige lidt frem og ser, hvad hun har lavet der. Og så går jeg tilbage igen og laver under øjnene. Og lige så vi kan... Nå, nej, fuck, det kan jeg sgu ikke engang gøre. Vi skal jo lige have concealer. Nå, okay, never mind. Så lægger vi mascara og falske øjenvipper. Okay, så jeg bukker min øjenvipper først. Okay, så hun lægger mascara og falske øjenvipper nu, så det vil jeg også gøre. Så jeg tror muligvis, jeg går ind og bruger Irina The Divas X Duff Lashes øjenvipper i stylen, der hedder Glam As Fuck, som er de midterste. Og jeg kommer også til at bruge deres Vivaline, som også er fra Duff Lashes, som hedder bare Lash Glue Waterproof Long Lasting. Okay, så hun har taget et par Duff Lashes på som øjenvipper. Jeg har ikke dem, hun har. Hun brugte de der Glam AF fra Irina The Divas kollektion. Så jeg finder bare et par forholdsvis naturlige Duff Lashes øjenvipper, jeg har. Og så vender jeg tilbage igen, når jeg har fået dem på. Så er jeg tilbage, og jeg har fået øjenvipper på. Jeg har også lige zoomet jer lidt ud, så I sådan bedre kan se det. Også fordi vi er nået til ansigtet nu, og jeg brugte de her Duff Lashes One Year Celebration øjenvipper, som er sindssygt flotte, og de er i stilen Gold Digger. Det er nogle mere sådan naturlige, vil jeg sige, og de ligner ret meget dem, hun er på, udover at de ikke sådan er længere herude end herinde. Men jeg synes i hvert fald, at de er super pæne, så ja, det er dem, jeg har taget på nu.
Og lad os se, hvad hun gør næste gang. Jeg vil nu lige gøre mit ansigt færdigt, altså lidt foundation og øjenbryn og alt det der, og så vil jeg vende tilbage. Okay, så jeg har fået lavet min øjenbryn og lagt ansigtet med contour, blush og highlight og alt det der. Okay, så hun har lagt ansigtet, hun sagde, hun har lagt foundation og concealer og så videre, og så contour, blush og highlighter. Det gør jeg bare lige, og jeg tænker, at jeg lige så godt kunne vise jer det. Bare for underholdningens skyld, hvis I kunne tænke jer at se det. Hvis ikke I kunne, så feel free to, to skip it. Og jeg starter med lidt foundation. Jeg bruger min EX1 Invisiwear foundation, som jeg elsker. Og så skal vi have lidt concealer under øjnene, og der bruger jeg min concealer, som jeg virkelig ikke særlig godt kan lide. Min L'Oreal True Match Concealer. Det skal egentlig bare sættes med en powder. Tag en lille smule af min Laura Mercier puder med en Tarte Beauty Blender. Bare til at sætte concealeren under øjnene og sådan lige i T-zonen. Okay, jeg begynder seriøst at kunne lide det her look mere og mere, jo mere makeup jeg får på. Når jeg så har sat T-zonen, så sætter jeg lige resten af mit ansigt. Det sætter jeg med min Sephora puder. Så gør vi lige lidt som Astral. Lægger noget bronzer, blush og highlighter. Og jeg tager min Hoola bronzer fra min Benefit palette her, som jeg basically altid bruger. Og jeg er virkelig nødt til at sætte mig anderledes, fordi mine fødder ikke. Åh, de har det ikke godt. Jeg har også glemt så øreringe på, det kører jo super godt for mig. Som min highlighter tænker jeg lige så godt bare kan bruge min Champagne Pop. Så skal vi have lidt blush, og jeg tænker at tage den blush i midten, og måske blande den med et lille bitte dup af den ved siden af, den jeg tog i min det yderste. Nej, det behøver jeg ikke. Og jeg er blevet ret glad for at lægge highlighter, eller bronzer først, og så highlighter, og så en masse af det. Og så gå ind med en blush på den her børste. Du kan sikkert også bruge din normale blushbørste. Men brug din blushen til at tone highlighteren og bronzeren og det hele sammen. Det synes jeg i hvert fald giver et super flot finish, og du ikke bare får sådan en streg highlighter, men at det hele bliver sådan mere smooth. Nå, så lad os hoppe tilbage til Astrid en gang her. Jeg skal have lagt noget nedenunder, som er sådan, jeg ikke helt planer om, at jeg vil lave det med. Det finder vi ud af. Nej, jeg vil i hvert fald gå ind med You Can't Sit With Us, som jo er den der lidt varme koralfarve. Bare lige for sådan at starte det. Så hun tager en varm koralfarve, siger hun nedenunder til for at starte det. Jeg tror bare, jeg kører resterne af den her pinke. Særligt, hvad hun gør. Tænk mig at få et spotter af karp nedenunder mit øjne i den inderste del af øjet. Jeg ved ikke, om det vil blive pænt, men nu prøver. Jeg tror, det er en gul, hun bruger nu. Jeg har en gul her fra Makeup Geek også. Jeg tror, den hedder Lemon Drop eller et eller andet. Prøv lige at tage den på i det inderste. Og ind med, hvad hedder den overhovedet? She Doesn't Even Go Here. Som er den der helt mørke en. Og så går jeg ind på en spids MAC 221. Nu håber jeg ikke kære med det her, det bliver pænt. Og så går hun ind med. Til sidst vil jeg lige gå ind med Wednesday og sådan bare lige gøre det endnu mere pink. Jeg håber ikke, det kommer til at se mega syret, men nu prøver vi. Jeg går lige tilbage med min Too Faced Bella 6 og bare lige giver en lille smule teeny fucking tiny bit på min mother's eyebrow, fordi at jeg er en kæmpe fan. Okay, så vi skal have lidt mascara på undervipperne. Tag lige lidt af den her lyserød og kommer i det inderste. Inden jeg tager mascara, tager jeg lige hurtigt et sprøjt og noget setting spray. Ja, og så tager vi lidt mascara på undervipperne. Jeg skal bare have en tiny bitte smule mascara på mine undervipper, som hun siger. Og mine undervipper er rimelig lange, så det er lidt svært. Okay, lad os se, hvad hun gør nu. Okay, hun sidder og finder ud, hvad hun skal på læberne. Lad os se, hvad hun tager. Men jeg har også fået fat i den her. Det ligner lidt den her Stockholm fra NYX, så den tager jeg lige her. Jeg tror, min er en lille smule mere lyserød, end den, hun bruger. Jo, jeg kan måske prøve at tage en lidt mørkere. Det her er Cannes, mener jeg.
Jeg prøver lige at tage en gloss på, og så vender jeg tilbage, for jeg kan se, at hun tager en gloss på nu, så det gør jeg lige, og så er jeg tilbage med det færdige look. Det var det for det her look. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide det. Som I kan se, så ligner det Astrid sådan nogenlunde. Det er selvfølgelig ikke helt eksakt med farverne, fordi jeg ikke havde de præcise farver, men jeg har i hvert fald gjort mit bedste. Men jeg synes simpelthen, at hendes look var så pisse flot og virkelig godt lavet, så jeg havde lyst til at rekreere det, så det er det, jeg har gjort nu. Og hvis I kunne tænke jer flere videoer som den her, så giv videoen et thumbs up og skriv nedenunder, hvilken makeup tutorial. Læg gerne et link, eller bare skriv en person, hvis der er en eller anden person. Det kan også være international eller en anden dansker, som I gerne vil have, at jeg måske efterligner i en eventuel anden video. Og så ja, eller også bare skriv, hvad I synes. Og husk at tjekke Josefines video ud, hvis ikke I har gjort det endnu. Det er der, som sagt linket nedenunder. Og så er der ikke så meget andet tilbage at sige, end at abonner, hvis I vil gøre det i forvejen. Og følg mig på min offentlige Snapchat, der hedder AmalieSodeYT. Og nu kan jeg sige farvel. Jeg håber, I får en fortsat fantastisk dag, aften, night, morgen, whenever I ser den her video. Og så ses vi i min næste video for 500. gang. Hej hej!